Musikbranchen bag de fine sorte briller er et helt fantastisk sted. Ligesom musik jo er en helt, helt fantastisk ting. En gave op fra, vil jeg våge påstå. Jeg synes, jeg vil sige et par tanker med min Johansson-hat på i dag som musiker. Om det her, der foregår lige nu i musikbranchen, og vi har hørt en hel masse om, om kvinder, som bliver talt meget seksuelt til og grimt til øvelokalet og sådan nogle ting. Og hele tiden føler, de har den her dobbelte rolle i forhold til at skulle forsøge med at sig frem i en branche, der i forvejen er enormt konkurrencepræget på den ene side set, og på den anden side set oplever den her mere end nogle gange lumre humor i øvelokalerne og på scenerne og så videre rundt omkring. Jeg har selv spillet som musiker og været en del af musikbranchen, på godt og ondt, siden jeg var en ung mand på 16, og jeg elsker det at lave musik. Og jeg synes, musik i sig selv er en fantastisk kunstart. Det er noget af det smukkeste, vi mennesker overhovedet har fået. Det er en af de smukkeste kunstarter, der overhovedet eksisterer. Det er følelsernes sprog. Og når jeg ser de her historier og fortællinger, så selvfølgelig er der nogen sikkert, som er golddiggers og laver de her historier og fortællinger blandt kvinderne, Som måske ikke altid har 100% hæderlige motiver, og der er sikkert også nogen, som ønsker nogle nye lov på området for at kunne lidt nemmere komme frem i den her konkurrencepræget branche. Det er der sikkert en lille håndfuld, hvor de udsagn er gældende for. Men jeg tror ikke, vi skal lukke øjnene for, at i de fleste tilfælde, så er der nogle problemstillinger i den kultur, der er i musikbranchen. Musikbranchen er jo halvt kunst, i hvert fald i Danmark, er halvt kunst, men også halvt gøjl. Der er jo lige så meget candyfloss og radiobiler, og jeg ved altså ikke hvad, over musikbranchen. Det er jo bare at tage, som der er i Tivoli næsten, det er jo bare at tage til koncerterne, og så er der jo den der duft af bajer og pølsebod og urinaler alle vejene. Det er sådan, som musikbranchen på godt og ondt er. Det er de vilkår, hvad kan man sige, de rammer, som musikbranchen ofte arbejder under sådan rent kulturelt og sådan i offentlig sammenhæng. Og det, som jeg tror, vi skal passe på, det er, at den smukke, fantastiske kunst, som musik reelt er, ikke lader sig selv degradere for meget af de rammer og de udtryksformer, som vi nogle gange er underlagt, som er det her lidt mere gøjleri og høhø og toilethumor osv. At vi som professionelle musikere og mænd i branchen prøver at tage sammen og højner standarden omkring, hvad det vil sige at være i musikbranchen. Det kan godt blive lidt for plat og lidt for lummert og lidt for høhø, lidt for hurtigt en gang imellem. Jeg tænker, at jeg synes, vi skylder kvinderne og os selv og branchen at begynde at tale lidt mere om, hvad det vil sige at være en rigtig mand. Og hvordan at det bør afspejles i alle de ting, vi laver, inklusiv vores arbejde i musikbranchen. Og her tænker jeg så deltidigt på, at jeg har jo et kristen optik, en kristen verdenssyn og livssyn, som jeg også kan se, man kan drage rigtig meget nytte af inde i musikbranchen i det hele taget. Og der handler det jo om at have respekt for hinanden, møde hinanden med en grundlæggende respekt. Jeg synes, vi har den her kunstart, som er så fantastisk, som er så smuk og så stærk, at det bliver sølle, og det bliver trist affære, når den bliver reduceret til det her pis i bukserne, humor og høhø noget. En ting er, at gutterne måske, hvis man øver alene med nogle gutter, de synes, det er sjovt. Det må de sådan set for min skyld selv om, hvis det er det, man har lyst til. Jeg har da også selv været i øvelokaler mange gange i mit liv, og der kan nogle gange humoren godt være lidt plat. Og men jeg egentlig ikke synes, det har været så slemt, men der har der været nogle glimt, især da jeg var helt ung, hvor at med unge musikere selvfølgelig er optaget af sex og sådan nogle ting. Men jeg synes, at når man er kommet så lidt ud over de der synes, teenageår og så videre, så vil det være glædeligt, hvis vi hanker op i os selv som mænd. Og i stedet for at være de her synes, høhø-typer, så gå foran og vise, hvad det egentlig vil sige at være en rigtig mand. Som sagt. Og en rigtig mand er jo en, der tør tage lederskab. En rigtig mand er en mand, som hviler i sig selv, som ikke har behov for hele tiden at snakke om tissemænd og tissekoner, og platte vildheder, eller fortælle den
kvindelig korsanger i orkestret, eller guitarist, eller hvad det nu er, at hun har en god røv. En rigtig mand hviler i sig selv. Han har slet ikke behov for at gøre alle de her ting. Og jeg tror bare, det vil klæde musikbranchen og mænd i det hele taget i vores samfund lige at hanke op i sig selv. Jeg synes i det hele taget, Danmark nogle gange, både kulturelt og på alle mulige kanter, har det med at forfalde lidt til de lette løsninger. Det er altid laveste fællesnævner, det er altid noget med tissemænd og tissekoner og prutter. Og, altså det lige før, det er stor humor efterhånden. Og der tror jeg godt, vi kan gøre det bedre. Vi har nogle af Danmarks, eller nogle af verdens bedste musikere i Danmark. Vi har nogle hamrende talentfulde producerer. Vi har nogle ambitiøse pladeselskabsfolk. Det kan jeg da i hvert fald se af til. Jeg har været heldig at få lov at møde nogen på sådan nogle kurser om musikbranche og sådan noget. Og selvfølgelig er der nogen, som lever op til klichéerne om at gå den letteste vej rundt. Men der er altså også meget ambitiøse mennesker i musikbranchen. Folk, der virkelig vil kunsten det godt. Jeg tror, det er vigtigt, at de mennesker, de tør træde karakter og stå ved alt det gode, musikken har at tilbyde. Jeg tror, det er vigtigt, at mændene i branchen, de tør få lidt fokus på igen og huske på, hvad det vil sige at være en rigtig mand, som sagt. Det er jo et menneske, som i hvert fald i min kristne optik, og sådan som den, hvad kan man sige, den kristne kultur, du egentlig er rundet af, lægger op til, så er det jo en mand, der har respekt for kvinder, har respekt for livet i det hele taget, og viser en naturlig omsorg og eftertanke og en beskyttertrang over for kvinder. Ikke forstået sådan noget omklammer eller noget, men der har en grundlæggende respekt for det køn, der ikke har helt de samme, kan man sige, fysiske forudsætninger, måske ikke helt så trumlende, som mænd af natur mere er skabt til at være. Men tager de hensyn og viser den respekt, der skal til i øvelokalet og er professionelle. Og hvis man er de der mænd, der tror, at man får mere af hygge under dynen ved at stå og snakke om den kvindelige forsangers røv, eller den kvindelige kor, pis, røv, eller whatever, så har man fuldstændig misforstået, hvordan den del fungerer også. Der handler det også om de samme ting. I stedet for, hvis det er det, du er ude efter at få lidt mere hygge på den front, så kan jeg anbefale dig at opføre dig ordentligt, hvile dig selv, tage en ordentligt til de medmennesker. Det er langt, langt mere tiltrækkende, og der kommer langt mere sjov på den konto til dig, hvis du er en rigtig mand, der opfører dig ordentligt og passer på de mennesker, du har ansvar og medansvar for dit orkester. Sørg for, at de trives. Vil du også gerne have nogle gode koncertoplevelser, give nogle gode koncertoplevelser, så er det jo ligesom på hver en arbejdsplads så afsindig vigtigt, at dem, du har med i dit orkester, dem, du samarbejder med, de har tillid til dig, de ved, du er professionelt indstillet, og du ved, du tager kunsten alvorligt, du ved, du tager dem alvorligt. Når orkester mærker, at orkesterlederen er seriøs og professionel omkring de ambitioner, han eller hun sætter for orkester, så smitter det af på orkester. Hvis det er sådan en mere demokratisk plan, hvor I altså har noget at skulle sige, så er det dybest set den samme præmis. Dem er jeg, som sangskriver og så videre og trækker frem af orkester. Husk at være professionel, tale ordentligt til hinanden, tale ordentligt til de andre musikere, tale ordentligt til de kvindelige medlemmer. Det giver en helt anden arbejdsro, og det giver et fokus på det, som det hele handler om, som er at lave noget fuldstændig fantastisk kunst. Som sagt, vi har nogle af de bedste musikere, man kan forestille sig i det her land. Vi har rigtig dygtige producerer, vi har rigtig dygtige pladselskabsfolk. Jeg synes, det vil være så dejligt og så glædeligt, at vi husker, hvor smuk og fantastisk et ansvar, vi har fået ved at være musikere. Det er dig som musiker, der er med til at skabe drømmen inde i hele det her landsbefolkning. Det synes jeg, vi skal huske på. Det er dig som musiker, som er med til at skabe håb inde i hele det her landsbefolkning. Det er dig som musiker, der har mulighed for at skabe glæde inde i hele det her landsbefolkning. Så jeg håber, at vi som musikere husker det kolossale ansvar, der ligger i at skabe noget af den smukkeste og stærkeste kunst, Gud overhovedet givet til mennesket her på jordkloden, og det er musikken. Lad os tage vores kunsthandværk alvorligt, lad os tage vores kollegaer alvorligt, og så lad alt det der grønteri og sådan noget blive nede på værtshuset ude i Piskum, hvor det hører til. Og når vi arbejder professionelt med en af verdens smukkeste kunstarter, så lad os gøre det med seriøsitet, professionalisme, glimt i øjet, humor og alt det der, ja, men med en kæmpe stor grundlæggende respekt for hinanden. Og igen, som jeg også nævnte lige kort før, lad os huske igen, at du er, hvad det her land er styrket af, hvad det her land er bygget af, hvad der er grundpillerne i hele det danske samfund og kultur. Og det er altså, selvom der er mange af jer, der har glemt det, så kommer du faktisk fra en kristen kultur, og det betyder, at man elsker sin næste.
Det betyder, man respekt for sin næste, og en mand tør at tage ansvar for de mennesker, der er under hans indflydelse, i stedet for at blive en klaphat med pis i bukserne og dårlige vildheder om forsangerens eller forsangerindens gode røv, eller hvad det nu måtte være. Vi kan sagtens gøre det meget bedre, og jeg ved, at nogen allerede gør det, og mange heldigvis har gjort det i mange år. Jeg synes, vi skal holde fast i det, holde fast i de gode, den gode kulturelle arv, vi har, den kristne kultur, vi har, om at elske vores næste. Og så gøre os selv og musikken en tjeneste. Vise noget respekt for den branche, vi er i. Vise noget respekt for den fantastiske musik, vi har mulighed for at skabe sammen. Vise noget respekt for vores knalddygtige kollegaer i branchen. Og så ellers komme i gang med det hele handler om. Og som der er kæmpe stort behov for. At få lave lidt mindre dosepop og noget mere fuldblods hjertemusik, der kommer fra hjertet, der faktisk betyder noget for dig, der skaber det, der faktisk betyder noget for dem, der hører det, der faktisk opløfter danskerne, der faktisk giver håb, der giver tro, der giver respekt for hinanden, der giver glæden tilbage, der får skabt den der tro af følelse af vind under vingerne og flyve ud over de langstrakte, smukke danske landskaber, som jo, vi jo kan skabe i vores medborgers hjerter, i vores medborgers sind, hvis vi tager sammen og tager den her fantastiske kunstart og hinanden som kunstner og branchen i almindelighed mere alvorligt igen. Ikke forstået som om, der ikke skal være tid til latter og alle mulige andre ting, det skal der i hvert fald også. Men lad os tage samlet set hele vores métier og vores branche mere seriøst, mere alvorligt og hinanden som kunstner alvorligt. Og med det mener jeg, at vise hinanden noget grundlæggende respekt. Lad respekten komme tilbage og tale ordentligt til hinanden, så kunsten igen kan få vinger og komme ud der, hvor den hører hjemme i danskernes hjerter og røre dem alle sammen igen. Det er det, der er brug for. Det er det, jeg synes, vi skal arbejde for som musikere og kunstnere i det hele taget i Danmark. Så det er jo mit lille bud på, hvad jeg synes, vi skal gøre ved alt det her, så kvinderne også kan føle at de, og kan mærke, at de skal være en del af den her smukke, fantastiske branche. På lige fod og på lige konkurrencefod med alle andre. Hvis de ikke laver noget ordentlig musik, så er det ligegyldigt, om du er mand eller kvinde, så kommer det alligevel ikke synderligt meget videre. Så det skal selvfølgelig være på lige fod med alle andre. Så det håber jeg, at den opfordring vil blive taget til sig, både af mænd og kvinder, at lad os nu tale ordentligt til hinanden og fokusere på musikken, og have noget respekt for vores håndværk og for hinanden. Så bliver det meget, meget sjovere branche at være i, og nogle meget bedre og smukkere produkter, vi kommer ud med sidste ende, det er fuldstændig overbevist om. Så jeg håber, at dig derude, der er interesseret for musik, har den mindste smule ekstra hjerteslag for musik, og det behøver du ikke at være musiker for at have jo. Dig, der elsker musik bare det hele taget, at du vil dele den her video i Øst og Vest. Pas rigtig godt på dig selv derude, og lad os komme tilbage til det hele handler om, musikken. Vi snakker så en anden god gang i en anden god video. Hej.